Man ville gerne sige til dem, jeg synes, du er et dårligt menneske, fordi du lyver over for mig. Det er irriterende. Men man kunne ikke gøre noget. Jeg kunne kun tale med dem og sige, at det er forkert, det I gør. Bagefter har jeg selvfølgelig tænkt om, hvad var det egentlig, vi var ude i, og hvad var det for et game, man var med i med to lande, der ville krig, og man vidste også godt, hvordan det ville ende. Selvfølgelig ville det ende med, at kroaterne fik det område, vi var i. Amerikanerne og tyskerne, de hjalp kroaterne med at genopbygge, og serbernes sag var også dårlig. De havde taget et stykke land, og de havde engang boet der, så det ville de holde fast i. Men det hed jo Kroatien, og ingen anerkendte det. Så det var kun et spørgsmål om tid, hvornår de ville være ude. Og indtil de var ude, serberne, så generede de også mest muligt. Så man var sådan lidt et... Vi sad bare og garanterede kroaternes genopbygning og forberedelse til en krig, vi vidste ville komme på et tidspunkt. Jeg tænkte mere sådan, at vi skulle prøve at komme ud af det med skindet på næsen og også vores selvrespekt. Altså, serberne behandlede os egentlig ret dårligt. Altså, det var ren chikane, og man havde egentlig lyst til at skyde dem. Der var en kollega, der sagde til mig, når man har været dernede i 3 uger, så er man klar til at rykke med kroaterne og smide serberne ud, fordi de lyver og de generer os. Men man ville gerne sige til dem, jeg synes, du er et dårligt menneske, fordi du lyver over for mig. Det er irriterende, men man kunne ikke gøre noget. Jeg kunne kun tale med dem og sige, at det er forkert, det I gør. Og jeg vidste, effekten af det var meget lille. Så man opbyggede en frustration over ikke at kunne sådan sætte magt bag ved de ting, man gerne ville. Så kunne man løbe en tur og smække med døren på politistationen. Jeg håbede simpelthen, at glasset ville gå i stykker en dag. Jeg ved godt, det havde været fuldstændig... Så havde jeg stået der i en regn, at glas går sammen med tolken og sådan noget. Lyst til at sparke til tingene, og det var frustrerende. Så det var sådan lidt med at læse af på sin næstkommanderende, eller sin delingsfører, eller sin kører. Jeg kørte mange kilometer med min kører, fordi jeg havde enheder spredt over et ret stort område. Så han har nok lagt øre til rigtig meget. Forhold til lande i hvert fald. Jeg håber altid, at Kroatien de taber, når de spiller et eller andet. Men de vinder faktisk en del. Den tænker jeg altid på. Bare de dog taber. Den bryder jeg mig ikke om. Det var dem, der slog en af mine folk ihjel. Serberne, dem tænker jeg ikke så meget på, at de skal tabe i fodbold eller noget. Det er sjovt. Det er kun med kroaterne.